Med tidløst design, simpelt touchdisplay og en innovativ teknologi tilbyder Kaffe Lars og La Brillanteleje en enestående kaffeoplevelse. Der er to faktorer, der spiller ind i at brygge en rigtig lækker kop kaffe. Den ene, det er dit valg af maskine, og den anden, det er naturligvis de bønner, vi putter i. I samarbejde med jer, der finder vi frem til lige præcis jeres smag. Og herefter indstiller vi maskinen til at brygge den perfekte kop kaffe. Den har et 18 grams opvarmet kammer, hvilket betyder, at den brygger en espresso, har dyb og rig i smagen og har en tyk og intens creme. Hos Kaffe Lars, der er du altid garanteret frisk ristet kaffe.